Det her, det er en klassisk selvtillidsprøve, hvor vi konfronterer aspiranterne med deres frygt, og vi tvinger dem til at bryde den barriere, de har. Og i det her tilfælde er det en død mur baglæns. Det er grænseoverskridende, fordi at aspiranten føler, at han mister kontrol. Så han skal simpelthen gøre noget, han ikke er vant til. Vi tester den, fordi at jeg skal sikre mig, at holdet er rigtigt. Vi tester den, fordi at vi skal sikre os, at sikkerheden den er i orden. Og det gør vi ved både i vandet og sikkerhedspersonale. Og vi har et stort setup, der overgår aspiranterne hele tiden. Så alt det her, det er simpelthen led i, at det er et led i forberedelserne på at sikre os, at kursusforløbet bliver så godt som muligt. Yes. Så det var det. Det virkede. De 5 meter fra er perfekt. Og hvis man gør som jeg gjorde, så holder sig helt stivt i hele korpus, så rammer man, hvor man skal på det rigtige tidspunkt. Så det passer.